skrevet en bog. Det vidste de godt, det er ikke noget nyt, fordi den har været ude i 2 måneder snart. Men i dag havde jeg tænkt, at jeg alligevel bruge lidt tid på lige at fortælle jer lidt om den. Og ikke bare med mine egne skrevne ord, men mine egne talte ord i stedet for. Bogen er Sødt, Sundt og Syndigt, som I muligvis allerede har set mig tale om både her og der alle vegne. Og det er en virkelig god bog, hvis jeg selv skal sige det. Den var mega nice. Bogen indeholder 99 opskrifter. Det skulle have været 100, men det ender med at blive 99 på grund af sådan nogle sidetal og sådan nogle ting. Og det er desserter, og det er kager, og det er søde sager, og det er alt andet midt imellem og over og under. Alle opskrifterne er uden sukker og mel. Så det vil sige, det gælder, det kan både bruges til folk, der er glutenfri, folk, der har sukkersyge, og folk, der spiser low carb, eller LCHF, eller paleo, eller folk, der bare gerne vil undgå sukker og mel, eller folk, der spiser efter low foodmap, eller hvad det hedder. Og på den måde kan man ligesom sige, at det er en meget sådan all-round bog. Jeg er bevidst gået efter ikke at sådan bruge nogle af de her betegnelser særlig meget andet end enkelt gang i foråret, fordi jeg gerne vil have, at det skal være en, som alle føler ligesom kan tale til dem, i stedet for at det skal være direkte møntet på en specifik kostretning. Bogen er inddelt i 5 kapitler, mener jeg der. 4 kapitler og en indledning. Indledningen er ligesom alle de sådan formelle ting, både om hvem er jeg, hvor kommer jeg fra, hvad spiser jeg, og hvad fungerer godt for min krop. Men også noget om hvordan det er at bage uden de her ting. Hvilke ingredienser jeg bruger, i hvert fald hvilke der går og køber, hvad de forskellige ingredienser kan osv. Og så har vi opskrifter, det fylder selvfølgelig mest, og de opskrifter er netop inddelt i 4 forskellige kategorier. Der har vi morgenmadsdesserter, hvad hedder den? Den hedder morgen- og hverdagsdesserter til den søde tand, hvor vi har pandekager og chiagrød og alle mulige af de desserter, man lige kan bruge i hverdagen, uden at det skal være det helt store setup, hvor det bare lige kan være, når man har lyst til noget sødt, når man kører efter skole, eller man sidder en aften, og lige skal bruge et eller andet snack på, mens man ser X-Factor for eksempel, eller nogle af de ting, som er lidt mere sådan, ja, hverdagsagtige. Så er det næste kapitel, som er mere i eftermiddagskagegenren. Og den hedder, hvis vi skal finde det igen her. Til eftermiddagshyggen. Der har vi brædepandekager, og vi har tærter, og vi har generelt ting, som man kan bage og så spise, når man kommer hjem fra en gåtur ude i en kold vind, eller hvis man får folk på besøg til eftermiddagskaffe. Generelt de der kager, der også er gode at tage med steder hen, hvis man skal have en brædepandekage. Alle den slags kager er også et afsnit. Og det næste afsnit. Der har vi måltidspunkter, og der er en parameter. Og det er lidt mere i den her dessertagtige genre, hvor man kan sige, hvis man laver et middagsselskab, og der lige kommer nogle mennesker, man gerne vil imponere, eller bare generelt man selv lige laver en treretters menu til sig selv. Det kan jo godt være, at nogen gør den slags, bare lige fordi de har lyst. Så der har vi mere sådan, altså de der mere dessertagtige desserter, ikke? Islagkager og forskellige sådan desserter i glas, plejer jeg at betegne det som på en eller anden måde, fordi det er også meget den slags, og der er fancy chokolade, kager, gâteau Marcel og den slags kager, citronfromager. Alle mulige kager, som ligesom er lidt mere fine, kan jeg måske kalde dem, uden, altså for fine til at skulle til en eftermiddagskage, men stadig. Altså alle opskrifterne er ret nemme at gå til, og der er nogen, der er lidt mere avanceret, men det er aldrig mere, hvad man sådan kan finde ud af, for jeg er ikke nogen bager-ekspert eller noget. Jeg har bare prøvet mig frem og fundet ud af, hvad der fungerer. Så det er det, jeg ligesom fortæller om i bogen, kan man sige. Og så har vi det sidste kapitel, som er småt og godt. Og der har vi alle de der sådan mere snackagtige ting, der er altså bagtybarer og chokolader og sådan små ting, altså flødeboller for eksempel, kokosmakroner, chokoladetrøfler, sådan nogle ting, som ikke er en egentlig dessert og ikke er en egentlig kage, men stadig er sødt. Så det er det, der var lidt under sådan søde sager, kan vi måske sige, at vi mangler lidt det der blandingskapitel, og det er lidt det sidste kapitel her. Så ja, 99 opskrifter fordelt på de 4 kapitler, og så lige noget introducerende i starten for at kunne sådan, vi kan starte på det samme sted, kan man sige.
Det der er med de her kager og desserter, som jeg gerne vil sådan prøve at fremhæve lidt, det er, at jeg kan godt lide kager, jeg kan godt lide søde sager. Og derfor forsøger jeg så vidt muligt, og jeg synes også, at jeg har lykkedes med det, at få alle kager og desserter i mere eller mindre grad til at smage som det, man kender i forvejen. Den smage som en drømmekage smager som den drømmekage, man kan få med mel og sukker, eller chokolademussen smager som almindelig chokolademus, citronfromage, de to. Så på den måde er det ikke sådan, at man i særlig høj grad skal gå på kompromis med smagen eller konsistensen, fordi at de der lidt for æggede kager for eksempel, som man godt kan lave, som man nemt kan lave, synes jeg måske ikke er det mest spændende i verden, eller ting, der ikke smager bare sødt i en eller anden grad. Synes jeg heller ikke personligt, at det jeg gider at bruge mine bagekræfter på, kan man sige. Og jeg ved også, når man gerne dele de her kager og desserter med andre folk, som måske ikke spiser på samme måde, som man selv gør, så det er også vigtigt, at det smager som det plejer, og det ikke skal være, at man ikke skal sidde og tænke, om det her er sikkert meget sundt, så gider jeg da godt at spise det, men i stedet for at man tænker, at det her smager froderen, lad mig lige få et stykke til det, og når forresten er det også sundere end de almindelige, vi kender. Så ja, men generelt, det jeg skal sige, hvis jeg skal sådan lige tale min egen bog lidt op, og det er jo det, den her video del til for, hvis vi skal være lidt ærlige, så synes jeg bare, at det er en virkelig, virkelig flot bog, og jeg synes, den er virkelig brugbar. Og det respons, jeg får holdt og køber bogen, er også, at de prøver opskrifter, de fungerer super godt. Og det er positivt, og jeg håber, at der er flere, der vil prøve opskrifterne, der vil fortælle mig, hvad de synes om dem. Og der måske vil tilpasse dem, hvis de har brug for. Det kan være, at der er en Tosca-kage med pindekerner, men det kan være, at de hellere vil bruge mandler i stedet for, så det bliver en Tosca-kage. Eller det kan være, at der er en pavlova med noget granatæblesiv og granatæblekerner, men der vil de hellere bare lave den med flødeskum og jordbær for eksempel. Så på den måde er det også meget sådan nemt tilpasselige opskrifter, sådan at man ikke skal være bundet i de forskellige varianter, som jeg har lavet her i bogen. Men der er mere, kan ligesom gøre det til sin egen, og hvad man lige har smag for og har lyst til osv. Ja. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige lige nu. Jeg tænker, at jeg har sagt det vigtigste. Jeg vil gerne have, at I sådan ser, hvor brugbar den er, og jeg vil gerne se, at den ligesom er, at den er noget værd. Og det synes jeg selv, og det håber jeg også, at I vil synes, hvis I får fingrene i den. Så ja, det var vist det, jeg havde nu. Hej hej!